was on the hill, she was outside of her eyes. $5 wine has a blanket inside. Lay up the pages on a traveling bed. Уллуттуллиуттуни алламоруиссуасаалаарсимагуут кориакуиллэрми такорнариассат иммиккууллариссут илагаат TMC. Таагутаа таллисиллугу таагуутеқарпо demilitarized zone. Тасса исумақартор нунақ иммиккоортор сорсуффиунгитсоо. Ималуунниит саккутооқарфиунгитсоо. TMC аама тассаава кориакуиллер аама аваннарлииллу киллинга. Малугиниарпара таакунгарнитсинни арлалинник такорнараартарфеқартортики тассани. Тааккулу тамармик угалутсернеқарсимаппут арлалинниллук саккутууник паарсисоқарлути. Саккортунгаатиартуниллу малуруассақарпут такорнариартуну. Қуанертумик таакку исиккивеқарпут пиккунартуник тассангааннииллу Korea аваннарлеқ қимерлоорнеқарсинааво. Set your dash for the coast, watch the sangries burn. And howl at the half moon radio queen. She's all smoke, she's all nicotine. The songs in my pocket just crumbling. Won't you sing me something for the dawn? Uanilu immikkoortortami kalaaler koriakuillermik Busan Universitetimi atorsimasor apersorsimavarput. Jeg hedder Michael Plateau. Jeg er halv egypter og halv grønlænder. Jeg er opvokset i Danmark, men kom herop til Grønland, da jeg var 6 år. Og så har jeg gået i skole her siden. I øjeblikket, der læser jeg ude på Elisabeth samfundsvidenskab. Det her det er nu mit sidste semester. Jeg har lige været et semester i Korea, i Busan, en sydlig havneby på Korea-halvøen. Det var meget spændende. Siullertikitarpu takornariarnitsinni tassaavor The Bridge of Freedom. Aniguinerup ikaartarfia. Imatu teqqaaneqarniarsinnaavo Korea avannarlermiut angiguinerminni aqqutigisartigaat. Uani aamatakussutissaaavo qimutsuitsut aqqutaat. Qimutsuitsullu taamani atorneqarsimasut ikaarrattuni. And here you can see 2 layers barbed wire fence along this. 一番最初皆さんが立ったところがこのイージー川だったんです。白い建物が密集してて、そこは Takornariatta aama ilaanniippo sullersuaq The Third Tunnel. Ammut ingerlasor 400 meteriнгaittut takatigisoq. Taanalu 73 meterisut ititigaa nunap iluani. Naqqanilu aama sullersuaqarpoq 265 meterimik takatigisoq. Tassangaat Korea avannarlermut matoqarpoq matoqqasumik. Unalu sullersuaq takornarianut ammarneqarsimavoq takunaqarsinnaalluni piumasuni. Una sullersuaq Korea avannarlermik sananeqaaluarsimavoq Seoul anguniarlugu. Taamani siunertarisimavaat Korea kuilleq saassunnissaa una sullersuaq sananeqarsimanerani. Maannakku takornariani takunaqarsinnaavoq kisianni inunnut claustrophobeeqartunut tulluangimmat imaluunniit pitsorluttut. Tassami ammut aqqutaa takimmat naqqanilu aamma aqqutaa assut nerukilluni. I 4 måneder. Rundt regnet. Det var et studie i samfundsvidenskab. Jeg tog et praktikophold, og vi havde lige fået den her aftale med den koreanske regering og vores universitet. Så den chance tog jeg. Menneskerne og kulturen, det rørte mig rigtig meget. Det fascinerede mig faktisk utrolig meget. Lige da vi landede, mig og en, der hedder Frederik Bertelsen. Jeg ved ikke, om I har talt med ham endnu, men da vi ankom til Busan,
blev vi ramt af den her, middagssol og skyfri og havet og bjergene og træerne og menneskerne, der travlt går rundt, men smiler til alle. Hierarkien. Der er hierarkisk kultur i Korea. Konfucianismen er ligesom meget udbredt, og man kan mærke den i alle. Fra børn til voksne til ældre. Hvis man er yngre end nogen, så skal man udvise dyb respekt. Når man hilser på folk, så skal man neje eller bukke. Alt efter hvor meget respekt du skal vise, jo dybere skal bukket være, og det skal foregå kun fra hoften. Og det var meget overvældende at se. Når vi snakker om det, så noget af det, jeg også husker mest ved den her, kulturelle respekt, man har for hinanden. Jeg stod i en bus i Busan, i centrum, og holdt min taske stående. Bussen var proppet med mennesker. Ved siden af mig sad der en dame, måske i slut 30'erne, starten af 40'erne, stille og roligt på sin stol og kiggede ud af vinduet. Og jeg stod på et trin højere end hende, men lige ved siden af hende. Vi var meget tæt på hinanden, alle sammen i bussen. Og pludselig så mærker jeg, at min taske bliver taget ud af min hånd. Og jeg kigger ned, og damen, der sad ved siden af mig, havde taget min taske og lagt den på hendes skød og smilt op for ligesom at vise, at ja, du skal ikke holde din taske her. Du skal slappe af i bussen, imens jeg sidder og slapper af. Så kan jeg lige så godt hjælpe. Og så kigger hun op og opdager, at jeg er ikke en ældre herre. Jeg er en ung mand, og så ændrer hendes ansigtsudtryk sig. Men hun har taget tasken, så hun fastholder den. Og der sidder hun i 20 minutter og holder min taske. Og så står hun af, og jeg siger, kom sammen med dig. Det er tak på formel måde i Korea. Og hun smiler, og så går hun. Og jeg var i kulturschok. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Fantastisk. From here, 2 o'clock bay in the world is located. And please look at white flag again. That is Kaesong City, third largest city. Lam, ona masakutaku sinnaarersi. Uanippitinuk passuit. Nuwa Korea tungaanortuupo. Taava unga akiat tungaaqqiviarsi. Sydkorea uani akiali. Noqangila. Ja, men først og fremmest så synes jeg, I skal prøve samgyeopsal. Det synes jeg, I skal gøre så hurtigt, som I overhovedet kan, fordi det er et lækkert måltid. Det er meget fyldestgørende, og det er en god oplevelse. Og hvis I kan, så få lidt soju med. Ja. Det er sådan en koreansk alkohol. Ja, det er en, hvad siger man, en mild form for vin, hvis jeg skal sammenligne det med vores former for alkohol. Og så kan I også blande det med øl. Det gør de også nogle gange. Men jeg vil anbefale soju først. Normal soju. Ja. Og så samgyeopsal, koreansk barbecue. Derefter så vil jeg anbefale jer at tage offentlig transport, og så bare se, hvordan mennesker de er. Jamen, det er super interessant. Og for offentlig transport, så i alle små butikker, hvad siger man, 7-Elevens, der kan man købe noget, der hedder T-Money Card. Det er et transportkort, der gælder til alt offentlig transport. Så putter de penge i den, og kortet koster ikke noget. Okay. Og så biber jeg bare ind og ud, når I tager en metro eller en bus. Eller... Sådan en rejsekort. Ja, lige præcis. Det er meget nice. At right side, you can see pink metal signboard. That is a donors list who donated the money to build this station. Korea kuilliup avannarliulluqimutsuiteqarfia ataqarportolasaan. Tassangaat toqqaannar Pyongyangimut ingerlaatoqarsinnaavo. Tassaasoq Koreap avannarlip illoqarfiit pingarnersaa.
Jamen nu, jeg var der på andre vilkår, end man nu normalt vil være, når man tager til et andet land. Normalt så vil man være en turist eller en besøgende. Nu var jeg så derhenne på et intensivt kursus. Det skal lige siges, at uddannelseskulturen i Korea er meget høj. De tager det meget alvorligt. Det er meget normalt, at koreanske studerende de studerer 8 timer fra når de står op, arbejder lidt eller gør det, de skal, og fortsætter deres studie om aftenen, og sover meget lidt, og repeat. Og de går meget op i at få gode karakterer. Det er meget vigtigt at ikke at skuffe sin familie eller sig selv. Så min tid i Korea, det var et mildt kulturschok. Det var hektisk, og det var spændende. Så der var meget information, jeg skulle bearbejde konstant. Men jeg nød det. Det var ikke det punkt, hvor det blev for meget, men det var stadig meget. Ja, fordi jeg skulle prøve at lære en ny kultur, og jeg skulle følge med i 6 kurser, og jeg skulle lære en masse nye venner at kende, både koreanere og internationale studerende, og jeg skulle prøve al maden, jeg skulle ud i kulturen, jeg skulle ud i naturen, jeg skulle ud i byen. Altså ikke kun nattelivet, men også bare livet. Og jeg skulle rundt og se Korea samtidig, og det var meget spændende. Jeg vil aldrig nogensinde glemme det. Har du tænkt på at måske tage tilbage derovre? Ja, jeg har sat nogle planer i gang. Jeg vil gerne tage en masters i selv samme universitet. Okay. Ja. Ulsortaana aama Jongmyo Shrine Park alakkarparput inigisattaa qanittuaniittoq. Uumasorpaalunnik naasorpassuarnilluk kusanartunik ulikkaartoq. Pisuttuarfigissallugu aama eqqisiisamaarfigissallugu pitsaalluinnarluni. Assullut nuannerluni. Don't you know I'm no good for you? I've learned to lose, you can't afford to. Tore my shirt to stop you bleeding. Like it like, say I like it like that, like it like that. Like it like, say I like it like that, like it like that. Don't you know too much already? I'll only hurt you if you let me. Jamen, først og fremmest så var det en meget stor campus på størrelse med Nusuaq. Ikke hele Nusuaq, men noget af Nusuaq, så man skulle gå en del. Og det var op på en fjeldside, så man skulle gå op og ned, og bygningerne lå sådan lidt, hvis I tænker Færøerne med bare stort metropol. Den her lille universitetsby havde busser og mange bygninger og alle studier i verden og butikker og supermarked. Og de har faktisk noget, der hedder NC, ligesom NC her i Nuuk, og det er det samme. Det er et indkøbscenter, og den hedder NC, så det var lidt sjovt. Det synes mig og Frederik var meget sjovt. Vi havde købt os sådan et, cafeteria dorm medlemskab, så vi fik morgenmad, aftensmad, middagsmad og aftensmad hver dag. Hver dag ris, morgen, middag og aften, med alle mulige typer kød og supper og grøntsager og alt, altså maden er helt vild. Så spis morgenmad, og så gå til timer. En time varer normalt 1 time og 15 minutter. Og så skal du gå, så har du et kvarter imellem hver lektion, til ligesom at skifte bygning, eller hvad du nu skal. Så der er hele tiden gang i den, og du bruger din krop meget, fordi det her universitet er lavet på en stejl bakke, og det er langt. Og der er 100.000 elever hver dag, der bare går rundt i en strøm af travlhed. Men de griner alle sammen, de smiler, og de ser glade ud. Det er meget spændende. Engelsk, og nogle af dem på koreansk. Jeg valgte så ikke nogen på koreansk,
fordi at jeg havde nok i at skulle følge mine studier og lære alt at kende, så jeg havde ikke tid til at lære et sprog at kende. Men en skolegang kan foregå fra 9 om morgenen til 8 om aftenen. Okay. Ja. 9 om morgenen til 8 om. Det er lang tid. Ja. Men det kommer selvfølgelig an på, hvilke kurser man har taget. Ja. Har man så også lektier bagefter? Ja, det har man. Mange. Rigtig mange. Jeg læste cirka 2 timer minimum. Ja, det var meget. Altså det var spise aftensmad, op og lægge sig i sengen og bare ligge og læse. Folk banker på døren og skriver på sociale medier. Kom med ud, vi skal ud og spise. Fordi vi tog altid ud og spiste. Fordi maden på kollegierne, det var godt nok. Det vil sige, man hverdagsmad. Men hvis du tog ud og spiser, jeg savner det koreanske køkken rigtig meget. Og jeg er lige kommet hjem, men jeg savner det rigtig meget. Det er så lækkert. I skal glæde jer så meget. Kyllingen, burgerne, bøfferne, der er også svinekød, alt. Altså nudler. Specielt spicy fish soup. Ja. Som kimchi. Wow. Og der er også kimchi jjigae. Det er sådan en kimchi-ret. Det er også rigtig lækkert. Det skal I prøve. Kimchi jjigae. Vi fandt et sted i Busan, som jeg skal anbefale jer, hvor man laver sine egne æg, og så får man serveret den her kimchi-stew, som det egentlig er. Gryderet. Det er rigtig lækkert. Glæder os. Uani angalanini pingaarluinnarssimavor Korea avannarliup misigisaqarfigilаарnissaa. Ingammik ullutsinni taamak tusarsaatigitillugu. Imaalluarsinnaavor nutaarsiassinit ulorianertoriussuartut isikkorlassineqartartut kisianni qanillattulaarlugut taamatut misiginangila. Kisimi paasisaqarnarfiulluni. Og I skal også prøve den levende blæksprutte. Ja, det er... Og så skal I tygge ordentligt. Yes, alle mulige forskellige spicy, saucy og boneless. Alle sammen boneless for det meste, så du smider bare det der ind i munden og ikke bekymrer dig og tykker. Hvorfor fortæller du det nu? Det er altså sulten lige nu, dude. Det bliver godt. Som egentlig er betydningen af annyeonghaseyo. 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 Og en anden ting. Det her må man ikke gøre i Korea. Man må ikke, når man siger, man må ikke takke det her. Fordi den her gestus i Korea er kun i specielle situationer. Ja, jeg tror nok, at jeg har oplevet den der, da i Danmark, vi skulle gå ud til at spise thai-box, og jeg vidste ikke, at det var koreaner, tror jeg nok. Så, og jeg ville være taknemmelig for mad, fordi jeg elsker deres mad så meget. Og jeg kom til at ende med at gøre det der, og de viste mig bare tilbage, at don't do that. 감사합니다. Kamsahamnida. 감사합니다. Kamsahamnida. Så siger jeg annyeonghi.
안녕히 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. Yes. 간담 몇 시간? 안녕하세요. 안녕하세요. Yes. 안녕하세요. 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 Bukket også samtidig, så det kommer som en refleks, når du siger hej til folk. 안녕하세요. 안녕하세요. Yes. Så det viser en høflighed. Yes, høflighed. 잠깐만 수업한 어디 나오고 하루 하나 저거 빛 하루 꼰맥 왕 놈이 저거 보여 에이 내가 지냐 씨 스킨 녹복